En eksplosion af energi. Jo hårdere man klemmer, jo større bliver braget. Jeg kan springe en cykel. Du måske bomber derhjemme. Nej. Men jeg kan lave nogen. Og sgu da bedre, hva'? Jeg tror du på, at han har spredt med syg? Hvor tænker du på det? Jeg vil ikke have, du sammen med hende. Det skal du sgu da ikke bestemme for helvede. Jeg lover dig for, at jeg skal. Med hvordan? Nej. Du synes, det er sjovt. Med hvordan? Sig du for, Thomas. Jeg har kraftedeme ikke finde dig. Du skal forsvare dig. Kom ikke. Jeg skal ikke tro, jeg er bange for det. Jeg siger din far til, at du render rundt og laver bomber. Hey! Du skal ikke kigge på hende.